så er det endelig kommet sne. Det er det, vi drømmer om. Vi kommer ud og sidder i sådan et vinterlandskab her. Solen stopper om 10 minutter, så nu kravler jeg op i stien. Så kom de to dyr forbi. Ikke andet 5 minutter siden solen stopper. Så jeg skød på det lige der. Nej, der er et hul der. Der stopper den lige op. Så tog den lige 4 skridt og røg på hovedet i den grøft der. Så jeg håber, den ligger dernede. Det så ud til at være en rimelig god pil. Så, men jeg går ned og kigger nu. Jeg må lige se, om vi kan se, hvor det er faktisk ud. Ligger der.